ikke friske. Mine fisk ikke friske. For 2 minutter siden svømmede de ud i vandet. Hvor med hjælp? 30 skilling. 20 skilling. 30, madame. Brødet lægges i blød. En peu de bière. Lidt øl. Øl. Ølebrød. Ølebrød. Oui, oui. C'est toi que j'aime. Ton cœur et mon cœur même. Jeg har vundet i lotteriet. 10.000 francs. Jeg kan ikke engang sige, hvad jeg får at drikke. Eller spise. Hvad må der skal ske med os? Nå, vis os din bamjern. Jeg har gennemskuddet dig, Christoffer. Falsk er du. Halleluja. Der er de. Det her er bestemt vøvlig år 1860. Jeg tror bestemt, vi får sne hele dagen i morgen.